Jamen, vi er jo inde ved hende faktisk rigtig meget, jo. Jamen, man står jo bare der og holder hende i hånden, og håber, at hun overlever det her. Det er nu 4 døgn siden Karina forulykkede. Hendes tilstand er blevet værre. Lægerne har diskuteret den nyeste scanning af Karinas hjerne. Situationen er nu så kritisk, at de har besluttet at indkalde familien til en samtale. Overlægen vil fortælle om konsekvenserne af Karinas kvæstelser. Det er en meget svær hjernelæsion, og det er en læsion, som er diffust i hjernen. Man kan se, at der er sådan små pletter, der har blødt, hvor man kan se, at hjernen ligesom er gået frem og tilbage, så er der en masse små kar, der er gået over. Og der, hvor de kar er, der sidder selve nerverne også, og de er så også ødelagte. Så hvis hun overlevede det her, så ville det blive med svære og svære hjerneskader. Hun bliver en tung plejehjemspatient. Og det er der jo ikke nogen, der ønsker. I går der fik hun stadigvæk medicin, det vil sige, hun fik sovemedicin. Hun fik det medicin, som virker væskedrivende, så der kommer væske ud af hjernen. Hun fik stadigvæk alt, hvad vi i øvrigt giver for at holde trykket i hjernen nede, også med drænet ud af hjernen, så væsken kommer ud. Det har vi nu stoppet her til morgen, fordi jeg vil gerne se, hvordan hun klarer sig uden medicin, og hvad hun kan, og hvad hun ikke kan. Så uden medicin nu, der kan vi se, at hun trækker vejret en lille smule selv, og hun hoster os, når vi suger hende ned igennem tuben, det der den tube, der trækker vejret for hende gennem respiratoren. Og det er, hvad hun kan. Er der slet ingen connection der overhovedet? Nej. Så man kan se, at det er ved at, om jeg så må sige, æbbe ud med hjernefunktionen. Men der er det ved det med hjernedøden, når den er indtrådt, og det er den ikke nu, fordi med hjernedøden, der må der ikke være nogen form for hjernefunktion, men den vil indtræde. Og i løbet af også formentlig rimelig kort tid, nu er hun ung, og hjertet fungerer godt, og alt andet fungerer, så der kan godt gå længere tid, jo yngre, jo længere tid. Der er bare ikke et lille mirakel nogen steder. Nej, det er der ikke. Det er der ikke. Vi har set scanningerne, og det ser slemt ud. Og for hende ville jeg ikke ønske, at hun overlevede. Altså, på ingen måde. Der må jeg nok sige, var verden ikke brudt sammen, så vil jeg nok sige, så stod alt sgu stille. Og det, der var tilbage, det var noget vejrtrækning og noget husten. Resten, det var væk. Så det var kun et spørgsmål om tid, før så ville Karina gå bort. Overlægen fortæller altså familien, at hun ikke tror, Karina overlever ulykken. Lægerne mener, at hendes hjerne vil dø inden for kort tid. Det betyder, at Karina har mulighed for at blive organdonor, hvis familien siger ja. Men i den her situation, der ved jeg ikke, har I nogensinde diskuteret organdonation hjemme hos jer? Nej, men jeg var... Det var nok lidt over, da vi kørte herind, og det ville nok være noget, der ville komme frem nu. Ja, vi skulle være med, at der er nogle andre. Ja. Det må jeg da erkende, der har jeg da også et eller andet sted. Det du beder mig om et eller andet sted, også om det er en at give lov til, at I må tage det, der kan bruges. Tag stilling til organdonation, ja. Vi har allerede
set efter, om Karina er i donorregistret, for det gør vi altid, for som ofte så er det meget nemmere for de pårørende at tage stilling til det, hvis vi kan sige, at der er allerede et tilsavn fra registret med de og de organer. Og som sagt, hun er ikke hjernedød endnu, fordi det skulle jeg høre jer om først, om vi skal vælge den ene vej eller den anden vej, fordi vores behandling er lidt forskellig. Men hvis man ikke donerer, så fjerner vi simpelthen tuben og respiratoren og det hele. Og så hører hjertet som oftest op med at slå i løbet af os få timer og få dage. Så det er inden for dage, vi snakker om. Overlægen forklarer, at hvis familien vælger at sige nej til organdonation, slukker man for respiratoren. Hvorefter Karinas hjerte sandsynligvis vil holde op med at slå inden for få dage. Det er nu op til familien. Skal Karina være organdonor? I 1990 indførte politikerne hjernedødskriteriet. Det betyder, at lægerne kan erklære en patient død, når hjernen ikke længere fungerer, selvom hjertet stadig slår. Når man er hjernedød, kan man ikke vågne igen. Al hjerneaktivitet er væk, og hjertet vil selv gå i stå efter få dage. I den korte periode, hvor organerne stadig fungerer hos den hjernedøde, er det altså muligt at transplantere dem til de patienter, der står på venteliste. Sidste år fik 345 danskere et organ og fik dermed et nyt liv. Det er uvirkeligt. Fordi man også ikke helt har fattet, at ens barn skal dø. Det er jo den forkerte rækkefølge. Det havde været mere planmæssigt, at det havde været hende, der havde siddet og planlagt, hvornår jeg skulle i hul, og hvordan det skulle foregå. Nu er det lige pludselig forældrene, der skal tage stilling til både det ene og det andet. Det er helt ude, det duer ikke. Man er bare rigtig ked af det, hele tiden. Men der er bare nogle beslutninger, vi bliver nødt til at tage. Familien overvejer stadig, om Karina skal være organdonor.